Sæt. Sæt dig. Sæt. Plads. Ja, det er dejligt. Ja, det er dejligt. Ja, du er fri. Ja, du er fri. Ja. Det er godt. Ja. På plads. Siva, plads. Ja, dygtig. Ja, du er fri. Ja, det er godt. Kom. Plads. Ja, det er godt. Ja. Kom. Ja, plads. Ja, det er godt. Siva? Ja, det er godt. Ja, der var. Ja, dygtig. Kom. Siva. Ja, dygtig. Kom. Her. Ja, dygtig. Super. Kom, plads. Ja, det er godt. Sæt. Ja, fri. Ja, det er godt. Kom, på plads. Plads. Siva. Kom. På plads. Ja, sæt. Ja, fri. Og sådan kan hun blive ved.